Hej med jer. I dag vil jeg egentlig gerne tage fat lidt på perfektionistdagen igen, men lidt fra en anden vinkel. Og det kommer så af, at jeg sad i en samtale en dag, og bragte Mr. Blue på banen. Og hende jeg sad overfor, hun sagde, Mr. Blue, hvem i alverden er Mr. Blue? Og så begyndte jeg at fortælle historien, og så tænkte jeg, nej, ved du hvad, den skal I da også have. Fordi Mr. Blue og mig, det er sådan et specielt forhold. I kommer til at møde Mr. Blue lige om lidt. Så kan I også se, hvem han er. Men Mr. Blue, han kommer ind i min verden. Fordi at for mig, der er leg og humor enormt vigtigt. Første gang jeg møder humoren, det er da jeg møder Patch Adams i Aarhus. Og hvis I ikke kender ham, så prøv en gang at google ham, Patch Adams. Der er også lavet en film om ham. Meget givende. Meget humoristisk, meget hjertevarm. I kan godt få noget ud af den, hvis I kigger på den, enten bare som ren underholdning, men også finde ud af, hvem han egentlig er, og hvordan han bruger humoren som en løftestang, når tingene kan blive rigtig svære. Og det her med at blive svært, det tænker jeg, det kunne godt være sådan en af dem, jeg kunne snakke om i dag. Fordi når tingene bliver svære, i hvert fald for mig, så går tingene også lidt i baglås, så kan jeg ikke rigtig få løst den opgave, jeg har sat mig for. Jeg har brug for at finde lejen frem, og finde letheden frem. Og det gør jeg også med teknik. Jeg snakker med min computer, og det er ikke altid, vi er helt enige, så diskuterer vi lidt, eller jeg diskuterer med mig. Og det samme med Mr. Blue, eller jeg har også noget andet. Det er hvis mine tanker virkelig begynder at køre med mig. Jeg kan nok høre det larme lidt her. Så var det. Så har jeg sådan en her. Og når jeg først begynder at puste i den, så siger min hjerne, ved du hvad, nu er du for åndssvag, og nu er du for skør. Og så kan vi godt tage fat på nogle nye emner. Så det er bare med at finde de der teknikker, hvordan er det, vi gør det. Fordi at på den måde, så oplever du også, at du får en form for kontrol tilbage. Og du får en form for mulighed for at styre i dit liv, selvom du synes måske tingene ikke til at styre, ikke til at kontrollere, så kan du i hvert fald at styre det her. Og det er sådan, Mr. Blue også kom på banen. Da jeg startede med at optage video, der havde jeg ikke nogen mikrofon, udover den der i computeren, og lyden var ikke lige så god. Så gode råd var dyre. Og som jeg har det, når jeg går til sådan nogle opgaver, så er jeg først lidt i det, og går rundt om mig selv ret meget. Og prøver lige at finde ud af, hvad handler det egentlig talt om. Og spørger en til råds, eller spørger måske flere til råds, eller går på nettet, eller sådan lige får det til at lande. Og så fandt jeg ud af, jamen det var jo et spørgsmål om, hvilken mikrofon jeg gerne ville have mig. Og hvad var det, der var rigtigt for mig? Og da jeg ligesom havde fundet ud af, at det var enormt vigtigt for mig at finde den helt rigtige mikrofon, så gik jeg i gang med at søge. Og så fandt jeg Mr. Blue. Som I nok kan forstå, så er Mr. Blue en mikrofon. Og Mr. Blue, ja, han hjælper mig til at komme over de her benspænd, som jeg kommer ud for en gang imellem. Og jeg er ikke helt sikker på, om jeg får ham op. Nu får vi se. Mr. Blue, han ser sådan ud. Det er Mr. Blue. Mr. Blue, kan du dreje rundt? Han hedder Blue her foran. Blue, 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 Blue. Se om jeg kan komme rundt hele vejen. Ha! Mr. Blue. Og Mr. Blue, han gav mig faktisk en idé. Fordi da jeg så Mr. Blue, så tænkte jeg, det er simpelthen for sjovt det her. Jeg ved ikke, om I kender filmen, der hedder The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Der er en robot med. Den har en meget særegen personlighed, og synes livet nogle gange er lidt hårdt. Og samtidig så er den også sin helt egen. Og så tænkte jeg, Mr. Blue er jo også en form for robot. Den kan ikke særlig meget, medmindre jeg sætter strøm til. Og så lyser den så på den her røde prik op i toppen. I min verden, det kan godt være, den er lidt skæv, men i min verden, så tænkte jeg, det er simpelthen for morsomt det her. Der kom humoren tilbage, så kom letheden tilbage, så kom lejen tilbage, så kunne jeg være med det igen. Så når jeg skal ind op til en video, så tager jeg lige en snak med Mr. Blue, som normalt har sin faste plads. Og den har sin faste plads oven på en hylde, hvor den ligesom står og kigger ud igennem vinduet. Og så siger jeg, goddag Mr. Blue, nu skal vi snakke sammen i dag, og så prøver vi lige til.
Mr. Blue har 3 ben, og det er ikke altid, de står godt. I dag tror jeg, vi står godt. Sådan ser det ud, når jeg kigger på ham. Og det jeg vil sige med det er, at prøv en gang at tænke ud af boksen. Hvis der er et eller andet, I kæmper med, hvis der er et eller andet, du synes er enormt besværligt, eller det kan du bare ikke, den der nød kan du ikke få knækket, så få lidt leg og lidt humor, lidt lethed ind i det. Mærk, måske se, hør, oplev. Husk en eller anden situation, hvor du kunne gøre noget andet, end du plejer, og så lige pludselig så kunne det lade sig gøre at løse det. Og måske den virker, den her 3-trins-raket med først være med det, der er. Bare lad det være. Find ud af bagefter, hvad er det egentlig, du har brug for. Og til sidst, så spørg om hjælp. Jeg ved godt, det er rigtig svært, når man er perfektionist. Hvem kan gøre noget bedre end en selv? Det kan andre altså godt. Vi kan ikke det hele selv. Så spørg om hjælp. Det var det for mig i dag. Og fra Mr. Blue. Hej.